altså. Vi er ked af det. Prøv at høre, der er fest. Boom, dernede. Okay. Og der er lækker piger. Boom, boom, boom. Klokken er 1 om natten, og vi ligger og sover. Vi kommer ikke til at lide. Må vi med ikke sove? Nej. Sagde til mig. Sagde, hey Tarzan, slap af. Boom, boom. Og så sagde jeg, så tror jeg på. Men den er ikke båd, så skifter jeg. Og hvis der er nogen hjælper, du skal med. Boom, boom, boom. Okay. Boom, boom, boom. Ja, boom. Jeg er indlagt som idiot. Så var idiotdrik til alle idioterne. Ej, du laver. Hvor mange laver du? Lav. Jeg skal ikke det. Jeg skal have idioten her. Han skal have en. Det er jo selv sagt. Vi er nødt til at drikke dem nu, Alex. Vi er nødt til at drikke dem nu. Skål. Og så må vi tage en, når han kommer tilbage også. Jeg er idiot. Vi skal have mere. Boom, babu. Lo, ja. Kan jeg få noget sådan en papirhuden? Baguette. Baguette.